Ben. Tak for stafetten. Jeg er rigtig glad for den. I dag skal vi lave noget torsk. Det bliver med noget blomkål på forskellige måder, lidt persillerod, noget persille, noget rygeost. Jeg starter med persilleroden, for den skal have lidt tid. Jeg sætter den ind 160 grader, giver den lige lidt damp også. Jeg vælger lige at sætte et spyd ind, kernetemperatur på 80 grader. Så går vi i gang med blomkål. Det jeg gør, er, at der sætter jeg også lidt spyd i. Den skal op på 100 grader, fordi så er den fuldstændig gennemmørt. Den ser sådan her ud. Og planen med den her blomkål, det er sådan set, at vi bare blender den, som den er. Og så smager til med salt og ingenting. Så har du din ligesom glas. Så er det bare over i vandbad, så har du varm puré til, når du skal servere, uden at det skal stå og brænde på i din gryde. Godt trick. Jeg tager nogle agurker, som jeg har lavet små persienne af. Der har jeg på forhånd lavet en syltelage, som er kold. Planen med det her, det er, at det skal op i en vakuumpose, og så skal vi have vakuumeret, sådan at de her agurker, de bliver sådan lynsyltet og får sådan en klar og lækker sprød konsistens. Jeg skal lave noget persillepuré. Der har jeg plukket persillen her, skyllet den, og så skal den over i kogende vand. Med masser af salt i. Persillen klar her. Den er sådan helt fuldstændig mør, klar til at lave puré. Der er en lille smule vand i her, til når vi laver puréen. Så sætter jeg den bare over her. 3-4 minutter, så er den klar. Så kan vi tage rødløgene. Dem har jeg skåret her. Der laver vi en syltelage. Der har jeg hvidvin. Jeg har i dag taget en æble-eddike, jeg har taget lidt rosa peber og lidt lavbærblade og sukker. Den er spilkogende her. Sådan der. Så er vi ved at være nødt til noget torsk her. Den skal have noget koldpresset rapsolie. Vi får den lige lidt citronskal. Giver den der lige en smule fin salt her. Når jeg laver fisk, så bruger jeg altså mit spyd. Sætter det ind i fisken her, så sætter jeg en kernetemperatur, der hedder 60. Det gode ved at tilberede fisk på lave grader, det er, at alle de her proteinstoffer, de ikke ryger ud af fisken, og den ikke taber alt væske. Det er super nemt. Også når man skal lave til 500, så er det bare at sætte bakkerne ind. Lav til dem, der kommer til først, og så sætter I bare bakkerne ind løbende. Det er rigtig godt træk. De her persillerødder her, som er bagt til de der 80 grader i kernetemperatur, dem har jeg kølet af, skrællet og skåret ud. Og så er planen sådan set, at de bare skal varmes op, og så skal de vendes med den her lækre, helt grønne persillepuré. Så er vi nået dertil, hvor vi skal lave vores emulsion af rygeost. Og så har vi en gryde klar her til vores smør. Det skal bare over på komfuret og brune, stille og roligt. God klatter det her. Så kommer den herover på termomixeren. Termomixer, det er en blender, som kan varme. Og den her, jeg har, den kan køre fra 40 grader op til 120 grader. Du kan legere i den, du kan lave cremer, du kan lave fantastisk flotte puréer. Der er masser af muligheder. Kommer vi ned i her, og så bare op på maskinen på 40 grader. Så har vi vores brune smør her, som heller ikke er meget mere end de der 40-45 grader. Rygeosten hernede, den er ved at blive cremet. Nu vil jeg være tid til, at vi lige laver en emulsion her. Den her emulsion, det er sådan en, man lige laver i sidste øjeblik. Vi har vores stængler her og blomkålen. De får, nu kører vi tema i dag med rapsolie, så det er den, vi kører videre med. Det kunne også være olivenolie eller hvad I nu synes. En lille smule salt. Får den lige lidt karse her. Så har vi vores blomkåls couscous med citronskal og purløg, en smule salt og en lille smule rapsolie. Og her der tager vi også lige og kommer en lille smule kapers ind. Så har vi vores fisk her. Som I kan se, så smider den ikke særlig meget væske. Deler sig flot her i flærene her og er stadig super lækker, saftig og blank.
så har I ramt noget, der er rigtigt. Tager vi lige kommer en lille smule piment d'espelette på. Man kan købe i gastro. Godt alternativ til peber, når man laver fisk. Jeg har lavet nogle chips. Jeg tænker, det ved I godt, hvordan man laver kartoffelchips. Skåret tyndt, udvandet, og så ned med olie. Jeg håber, I kan bruge inspiration til noget. I kan jo vælge nogle enkle tilberedninger og tage det lidt ud af kontekst. Så prøv jer frem.